Så det var næsten lige så svært som at finde de her nye skorpionfisk. Jeg har virkelig let og let og let. Men nu har jeg en. Hygge, hejta og halløj, og velkommen til endnu en episode af ARK. Jeg har lige taget... Ja, hvad er det nu, du hedder? Hamster! Prøv lige at se øret, hamster. 2845 liv, 353 millidamage. Det er altså noget af en hamster. Men jeg har lige taget hamster lynhurtigt herop, fordi at i sidste episode, der konstaterede vi jo lige, at vi... Måske godt lige kunne bruge nogle bær, og nu er det jo ikke lige så effektivt, som hvis jeg tager lillefod ud, men til gengæld er det altså noget hurtigere. Og den kan altså godt også samle noget bær. Jeg skal ikke bruge det her og det her, og det her, det skal vi heller ikke bruge lige nu. Det gider i hvert fald ikke samle sammen. Det der. Nu begynder vi at have lidt bær. Hvordan ser det ud med vægten? Det er det næste, vi skal have boostet på den. Det er noget mere vægt. Den er altså sindssygt fed. Altså, bæveren er absolut mit yndlingsarbejdsdyr. Den kan det hele. Og den kan forsvare sig. Nu begynder den at blive lidt tung. Nu kan det godt være, at jeg skal... Nu kan det godt være, at jeg lige skal holde op med det her. Men vi tømmer lige for det, vi ikke skal bruge. Sådan der. Sådan, sådan, sådan. Og så, så tror jeg, vi er der. Lad os så komme ind med det. Ah, okay, du sponsor ikke afsted som skudt ud af en raket, kan jeg godt se. Men det er jo snilt, man lige kan... Man lige kan ride op her. Kan du så lukke port? Luk! Okay, er der lag eller hvad? Nå, nu er der i hvert fald lukket. Fint. Så skal vi bare ned her. Og det sorte her, det er måske lige lidt svært at se faktisk. Der havde jeg lige lidt svært at se, hvilken vej vi skulle. Nej, det går ikke så hurtigt. Men i dag har jeg tænkt mig, at vi skulle sørge for lige at få noget mad til vores dyr. Og det er vi jo fuldt søgt med. Så må vi lige se, hvor meget kan jeg egentlig slæve. Hvorfor har jeg alt det her på mig? Det gider jeg ikke at slæve rundt på. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg skal ikke bruge de her ressourcer til noget lige nu. Okay, så skal jeg undsynligt ikke have mere. Ja, vi går lige lidt tilbage. Sådan. X-Wing! X-Wing! Og der skal vi ned i madkassen hernede, så kan det også være, at vi lige kan se, om de har lagt nogle æg. Nå, men jeg håber, I har en rigtig fed dag. Jeg har en vildt fed dag, bortset fra, at det helt vildt driller mig lige nu med at få placeret den her fugl her. X-Wing, han synes lige, han skal stå i vejen. Og nu skal vi flyve ind under der. Ja, det er fint. Sådan der. Og solen skinner, og jeg synes da, jeg havde slukket for den skarpe sol. Det ser ikke... nu er jeg helt fuld. Jeg er helt blændet. Jeg kan ikke se noget. Jeg er blændet! Og der kan jeg se, der er i hvert fald... nu kan I bare gå løs, kan I? Jeg tror faktisk, det er nok at fylde den her madkasse. Og så skal vi da lige have en æggerunde, kan jeg se. Øj, der er nogle parsauer her, der har været gode til at... Men i dag, der har jeg en plan. Ej. Sådan. Jeg er heldigvis også blive stedet. I dag har jeg en plan om, at vi skal... Vi skal tæmme os en æggefætter. En Oviraptor, som de hedder. Ikke en æggefætter. Og Raptor Egg, eller... Nej, Oviraptor Egg.
vi skal bruge en mere. Jeg kunne selvfølgelig bare tage den, der står herinde, men jeg synes, det er meget fedt. Jeg kan ikke huske, hvad man skal bruge det til. Jeg har bare lidt sådan, jeg vil gerne have alle æg. Vi skal faktisk også snart have tændet nogle Terror Birds. Ikke fordi, at... Ja, det ved jeg faktisk ikke, om jeg gider at lave æggefarm med Terror Birds, fordi det er jo til næsehorn. Og jeg skal ikke have flere næsehorn. Det er helt stensikkert. Og dem har jeg egentlig også planlagt, at vi i første omgang... Vi skal lige finde ud af, hvad vi gør med de her unger, og jeg optager det her afsnit så hurtigt, så I har ikke rigtig kunnet nå at komme med forslag til navn. Men jeg har egentlig tænkt mig, at vi lige i første omgang i hvert fald, så sætter vi... Så trækker vi dem ned hernede. Skal vi se engang, kan vi... Jeg ved ikke, hvad der er nemmest. Nogle gange er det lidt svært, fordi der er sådan ikke så gode pladser. Og I kan forhøre også, det fik jeg slet ikke vist de sidste afsnit. Og nu kommer solen i den virkelige verden og blænder mig fuldstændig. Sådan der. Så kan jeg se. Jeg fik lige sat noget væg op der, der var den der sten der. Og nu kan man få de her dyr ind og ud. Men jeg tror bare, at jeg lader dem følge mig. Så trækker vi dem lige ned på sletten dernede. For jeg forestiller mig, at de skulle gå rundt dernede og hygge sig. I første omgang. Og så kan det godt være, at vi ender med at slå nogle af dem ihjel. Ikke med alle sammen, for det skal vi ikke. Hvis vi nu... Hvis I kan følge med den her vej, eller det er optimistisk af mig. God og mig sidder fast. Det ser ud som om, de alle sammen er der. Fedt, fedt, fedt. Så vil jeg egentlig gerne have, at de går rundt her, og så sætter vi sådan her, og så kan vi sætte der på Wander. Så kan I gå rundt ligesom elefanterne. Nej, jeg gider ikke give jer nogen level, det er fuldstændig meget. Jamen, satte jeg ikke dig til at vandre også? Jo jo, så gå dog. Hvor mange var det? 1, 2, 3, jeg tror vi mangler lidt. 4. Skal lige se, har vi efterladt et her? Er der et, der ikke er kommet med? Nej. Nå, jo, det står der. Ja. Så kommer det. Så kan vi lige sætte dig herhen. Og vi kan godt fjerne den her gun her. Sådan. Så kan du få lov til at vandre også. Så er der i hvert fald liv i basen, det må man sige. Lad os lige prøve at flyve op og se, hvordan det ser ud. Skulle man tage... Ej, vi skal kigge bare herinde. Jeg gider ikke kravle det, hva'? Prøv lige at se. Så sker der noget her, hva'? Store mammutter og næsehorn, der træsker rundt. Og hygger sig. Og så skulle jeg nok have... Jeg har en dernede, der er på follow stadigvæk. Men lad os lige flyve ned og få styr på den. Sådan der. Og så skal vi ellers se, om vi ikke lige kan finde os en oviraptor. Som vi kan sætte hen ved vores spinosaurer, fordi det er... Jeg ved ikke, om jeg har fået et eneste spinosaurer, ikke? Det er i hvert fald ikke imponerende på nogen måde. Så lad os prøve at se, om vi kunne være heldige at finde sådan en rimelig hurtigt. Nogle gange... Så er de nemme at finde, og andre gange er de ikke så nemme at finde. Vi kan lige starte med at kigge her. Hvis vi nu er rigtig heldige, så var det sådan en, der var deromme, men det tror jeg ikke, det er. Nej, det er Raptors. Og en Karn. Og en Rex. Det er virkelig... Altså, ham der Julius der, der har bygget base herovre, han har virkelig fundet et hyggeligt sted. Det er i hvert fald ikke ufarligt, og hans... Gigantosaurer, den står og bløder. Han sagde, at der var kommet en Alpha T-Rexer, som den har været op og slås med.
Det var derfor, den så sådan ud. Ja, jeg skal lige koncentrere mig. Så må I godt lige sige til, hvis I ser en Bowie Raptor. Er der ikke noget dernede? Nej. Der er stadig bare de lur. De spiser en kombi. Men vi skal i hvert fald have tæmmet. Åh, oh, ja ja. Jeg kunne selvfølgelig godt slå dig ihjel, men det gider jeg ikke lige nu. Hvorfor er der aldrig det, man skal bruge, når man skal bruge det? Raptor, Raptor. Altså, der plejer at være sådan rimelig okay mange af dem. Vi skal også snart ud og have fundet os sådan en dunkelost, eller concloeus, eller hvad den hedder. Det er, som jeg kalder for havbæst. Ja, den er stadigvæk, ligger stadigvæk der. Sådan en vil jeg altså rent faktisk gerne have tæmmet. Men jeg så en anden YouTuber, Kom Keen, som skulle tæmme. Og det lykkedes ham også at tæmme en forholdsvis lav level, og så ville han prøve at tæmme level 80. Det døde han sig af, men det var fordi simpelthen han løb tør for stamina. Jeg har skrevet med ham, at han havde, på det tidspunkt, da han dør, og der var den jo ikke død endnu, da han brugte 120 pile. Det var fuldstændig vanvittigt. Men jeg har en plan for, hvordan det skal gøres. Fordi at Magnus har tæmmet et nyt dyr. Der har vi Terror Birds i hvert fald, hvis det var det, vi ville have. Det var da utroligt. Kom så. Kom så frem med jer. Ej, jeg troede lige, det var sådan en der. De løber sådan lidt... De løber sådan... Vi flyver lige... Der er nok ikke nogen lige her, men... Her er der måske også en chance. Så er lige en tår drik. Kom nu. Vi burde have æg nok til at tæmme en, og jeg er ligeglad med, hvad level den er jo. Den skal bare, være en. Det var lige vores sørens. Ved I hvad? De er øjensynligt ikke så nemme at finde. Så skal vi ikke bare sige, at jeg er tilbage, når jeg har fundet en. Og jeg er tilbage med en lille update. Prøv lige at se, hvor vi er henne på kortet. Ret langt væk hjemmefra, ikke? Men det lykkedes mig at finde level 4. Jubi! Så det var næsten lige så svært som at finde de her nye skorpionfisk. Jeg har virkelig let og let og let. Men nu har jeg en, så nu vil jeg flyve tilbage til basen. Og så ses vi der. Og jeg er tilbage igen, og der skete selvfølgelig lige præcis det, der ikke må ske. Nemlig, at jeg kom tilbage til basen, så havde jeg glemt at lukke dørene til taming pen. Og jeg tænkte, der kan den her sikkert løbe ud. Så jeg satte den lige ned. Og så de her planter, som vi har sat op til at forsvare basen. Ja, de gjorde kort proces med vores lille Oviraptor. Så vi prøver lige igen. Og se om vi ikke har mere held med os denne gang. Ja, hvorfor i alverden jeg ikke bare startede lige uden for basen, det ved jeg ikke. Men det havde været lidt nemmere, fordi det var ikke noget problem at finde den her. Og det var altid noget, så jeg ikke skulle starte forfra med at lede en time. Men nu flyver vi ind. Og så skal jeg lige vise jer noget, fordi jeg opdagede lige... kom så, ned. Du skal ned der, for guds skyld, ikke nogen andre steder end der. Lad os prøve lige at se her. Åndssvær rikse. Prøv at se, hvad der er her. En bæver. Og der var der en bæverdæmning også lige for et øjeblik siden. Eller hvad? Jeg er helt sikker på, at der var en bæverdæmning for et øjeblik siden, da jeg var herinde. De forsvinder måske igen. Men vi har fået bæver herinde, lige så snart vi fjernede værkstedsbygningen. Så spawner bæverne. Og det er da bare vildt fedt. Nu kan vi lige tage det her drop herovre.
Og nu er det også ved at blive lyst igen. Det er godt, jeg kan bedst lide dagslys. Jeg tager altid de her sadler her. Den har vi også rigeligt i dag. Fordi igen, hvis man lige skal hjælpe nogen eller noget, så er det rart nok lige at hans. Der er der en dæmning. Kan I se? Lige der. Nu har vi vores egen bæverdæmning. Vi behøver ikke engang tage nogen steder hen. Så er vi cementing paste og alt muligt andet lækkert lige der. Super, super, super. Nå. Ej, jeg behøver måske i virkeligheden ikke at stå heroppe på taget for at trank den her ned. Det er jo ikke fordi, at den ligefrem gør mig noget. Skal vi se. Den skal nok ikke have ret meget, før den går ned. Det skulle den bestemt ikke, nej. Den er nok hurtigt tæmmet. Jeg kan godt lide, at der er kampmusik. Vi skal bare ind og have nogle ægge. De spiser jo æg, dem her. Gud, hvor mange vi skal bruge. Må ikke 10 er mere end rigeligt, det tror jeg det er. Jeg tror 10 rigeligt kan klare det. Torberen falder hurtigt, men den har heller ikke ret meget torber, for den er virkelig lav level. Hvis vi nu... Okay, den skal måske have rimelig mange æg. Og det tager måske alligevel noget længere tid, end det jeg lige har forestillet mig. Okay, jeg må vist hellere lige løbe hen og hente nogle flere æg. Måske skal jeg tage noget narkotik med også. Bare for en sikkerheds skyld. Det har vi heldigvis rigeligt i dag. Sådan der. Nå, ja, det kan da godt være, at det bliver meget interessant. Så tager vi bare dem alle sammen. Sådan der. Og det kan jeg ikke bære. Er jeg så læst? Det er den der åndssvage sadel. Kan jeg gå nu? Ja, vi skal lige op og have smidt sadlen af. Det håber jeg lige, jeg kan nå. Jeg havde glemt, hvor mange... Det er lang tid siden. Jeg havde glemt, hvor mange æg det er, de kan spise de her små sataner. Ja, det var... Det var også meget heldigt. Sådan en narkotik, hvis man giver den sådan en narkotik, så skulle det gerne give 50 torber. Så vi kan godt lige vente lidt mere at fyre på. Men jeg løber ned og henter nogle flere æg. Og... Hvad vil vi bruge alle vores dodoæg på det her pjat her? Så jeg tror, der er æg nok, men jeg bliver lige pludselig lidt bekymret. Jeg har fuldstændig glemt, hvor crazy det er med æg. Det går rimelig okay hurtigt. Jeg kan lige få en enkelt af dem her. Den kan ikke have flere æg på sådan noget. Nå, men det her er ikke så interessant at kigge på. Skal vi ikke sige, at jeg er tilbage, når vi har tamet den her lille fætter? Så vi ses. Så er jeg tilbage igen. Og det lykkedes os at få tæmmet en ny Oviraptor. Og jeg har valgt at kalde den for Spinohjælper, for den skal hjælpe med vores Spino. Vi lukker lige lågen her. Kom. Kom du lidt tættere på. Sådan der. Der er power på. Hvorfor kører vi? Det var måske ikke den rigtige vej. Kom så. Nu skal vi ned her. Så løber vi herhen og placerer dig. Et eller andet sted. Sådan der. Og så skal vi lige se en gang, for vi skal have noget på den jo. Jeg skal lige have med æg og det igen, og så skal vi lige have... Det havde jeg ikke lige tænkt på. Du har ikke noget, vel?
og krystaller, men det er måske ikke lige det rigtige at bruge. Det er måske lige overkill. Og hvorfor har du egentlig også dem? Det var nok det, vi var oppe på bjerget sidste gang. Det her, du hører til. Sådan der. Hvor meget kan jeg slæve rundt? Jeg kan godt have 100 kilo. Den kan have cirka 100 kilo. Og så at vi... Nu bliver det tåget. Ej. Det er her, vi har X-Wing. Så skal vi lige have fløjet op og hente noget træ. Der. 1, 2. Hvad vejer det? 5 kilo. Jeg tror lige præcis, det er nok. Vi skal jo have fyldt noget på den, så vi kan sætte den på vandring, for ellers så virker den ikke. Sådan der. Ej, hvor er det tåget. Det er jo simpelthen ikke til at holde ud og se på det her. Og de tramper rundt, de her dyr her. Hvad kan du have? Du kan have 102 kilo. Sådan der. Godt. Så skulle vi gerne kunne se. Yes. Så er Pernille og Kit. Og de andre. Så er de ramt af æggetyven. Skal vi ikke lige Papa Brutalis? Du ligger bare her, og du keder dig lidt. Vi tager altså lige og slutter af med at give dig en tur. Hej Ellie. Ja. Sådan der. Du får lige en tur ned i kølen her. Altså, der er vores fine dæmning der. Vi lige se, om der er noget godt i den. Vi tager ikke noget. Ah, det var ikke meget. Det var ikke meget cementing paste, der var i den. Det kan I godt gøre lidt bedre. Vi tager lige og giver dig en badetur her. I tågen. Men det er ikke så hyggeligt, når det er så dårligt vejr, vel? Nej, det synes du heller ikke. Så op med dig igen. Og din nye plads her. Nu hvor vi har kommet af med nogle af de her... T-Rexes, så er der faktisk plads til, at du kan komme til at ligge her. Så kan du ligge her og kigge ud. Det var da ikke så tosset, hva'? Ja, du ser glad ud med de der uhyggelige små øjne, du har. Skal vi ikke lade det være det for i dag, hva'? Op, Papa Brutalis. Kan du vink? Farvel, og tak fordi I så med. Det her, det var et stille og roligt afsnit. I næste episode, der skal vi altså under vandet, for jeg vil simpelthen have mig sådan dunkelust der. Så det er... Ja, nu må vi se, om jeg kan tæmme en selvfølgelig, men det er i hvert fald målet for næste episode, for jeg kunne vildt godt tænke mig at få sådan en. Så skal jeg også lige se, om jeg kan lave en sadel. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan, om jeg har Ingram Points nok til det. Men det er det, vi skal i næste episode, så det kan I glæde jer til. Jeg håber, I kunne lide det her afsnit, selvom det var lidt stille og roligt. Og husk at gerne at smide en like, hvis I kunne lide. Og ja, altid åben over for kommentarer, hvis der er noget, I gerne vil se. Det skal I huske. Eller noget andet, jeg kan gøre bedre. Og så håber jeg bare, I får en helt fantastisk dag. Vi ses. Hej hej.